Resumé. Øhm, novellen handler om en person, der går ved søen, som får en masse tanker og minder omkring, hvad personen ser nede ved søen. Personkarakteristik. Vi har en hovedperson. Vores hovedperson har hverken noget navn og giver heller ikke til kende, om det er en kvinde eller en mand. Det eneste, vi kunne finde i teksten, er jeg eller mig. Personen er meget tænksom. Tænker over rigtig mange ting, som personen ser nede ved den her sø. Mens personen altså går rundt om søen. Får hun mange tanker igennem hovedet af oplevelser, hun har hørt om, eller han eller hun har hørt om, eller hvad personen kan lide og ikke kan lide, og lidt om også, hvem man møder. Så vil vi beskrive vores person som kærlig, venlig. Det kan man se ved, at personen smiler til skolebørnene, og også til mødrene med deres barnevogne. Personen bor i en lejlighed på Frederiksberg, altså inde i København, inde i Storby. Personen virker ensom og en smule jaloux, da personen virker sur på mødrene, og får dem til at eksplodere, da hun tænker på dem. Også det, at efter det, at hun har fået mødrene til at eksplodere inde i sit hoved, går hen bagefter, tager et af børnene op og giver børnene en luftetur. Det kan man se på anden sidste side og sidste side. Også. Så tænker vi også, at Barndomsvennen. Drengen hedder Loris. Sønnen er tandlægen. Tynd og lang. Døde af kræft. Og leger tit ved Damhussøen med hovedpersonen. Hejren og fuglemanden. Det starter med at være en fugl, og til sidst en mand. Starten bliver han kaldt den lodderlige mand, med glæde, snaksalig og anderledes person. Slutningen sidder han forladt, fordi hans fuglevenner er fløjet til de varme lande. Manden og hunden og kvindeofferet. Hunden er en golden retriever. Manden og hunden finder kvindeofferet ved Damhussøen. Kvinden er penteret i en kuffert delt op i små fryseposer, halvskyllet op på land, og hunden finder kvinden, fordi hunden elsker rådne ting.
Så har vi mødrene. De gør ifølge hovedpersonen næsten altid tur ned ved Dammersøen med deres barnevogne. De pisker en dårlig stemning op hos hinanden, som gør, at ingen af dem vil se på en, når de går forbi. Novellen er en jeg-fortæller, da man følger personens vej eller livet. Novellen er kronologisk, da man følger hovedpersonen igennem Damhussøen, da personen får selvfølgelig nogle tilbageminder, men er stadig i nutiden. Miljøet. Vi befinder os inde i København, omkring ved Damhussøen. Typisk en bypark, hvor folk smider cykler i søen, og som fuglene sidder fast i noget skrald. Vi har valgt ikke at tage berettermodellen med, fordi det har været rigtig svært at sætte novellen ind i berettermodellen. Vi kunne ikke rigtig finde nogen spænding i historien, så derfor ville der ikke være noget point of no return. Og det var også egentlig lidt svært rigtigt at finde et anslag i historien. Altså jo, den ender, laver en afslutning, men egentlig så sker der ikke rigtig noget i historien, som sådan foregår. Egentlig så foregår det hele inde i hendes hoved. Og derfor virker det sådan lidt at tage den egentlige spænding, der egentlig er, egentlig der, hvor hun får mødren til at springe i luften.